Nirvana, det er hende her. Shoot pig, man. Shoot pig! Shoot min pig. Shoot min Picasso. Men hun er meget mere end bare en kvinde med en tissemand. Det kan shoot min ældste fisse, kære. Hvordan shooter man en fisse? Hvorfor laver hun gokkebevægelser? Skal vi lige se den igen? Det kan shoot min ældste fisse, kære. Shoot min ældste fisse. Hun er åbenbart mere end en, og hun har ikke fået dem samtidig. Har hun forladt kejsersnit, og så bare beholdt hullet til hyggestunder, eller? Jeg ved, hvor gammel hendes ældste fisse er. Nogen ligger og laver en koldstof 14-prøve på Nirvanas fisser. Jamen, hele Dybbad-redaktionen vil gerne rette en stor tak til Nirvana for den udtalelse. Vi kvitterer med 60 sekunder med bud på, hvor gammel Nirvanas fisse er. Nirvanas ældste fisse er så gammel, at den har fået en fødselsdagshilsen fra dronningen. Den synes, internettet er noget pjat. Columbus får vild i den, da han prøvede at finde G-punktet. Det var den, der fandt på programtitlen Tulu Suk Tuk, en årlig syg rally. Den får billigere bilforsikringen, end hun selv gør. Indiana Jones har været på opdagelse i den. Hendes første kunde afregnede i Rigsdaler. Hun er åbenbart også prostitueret nu. Hun har kun menstruation i den anden fisse. Kong Arthur blev konge af Britannien, hvis han kunne hive sin pik ud af den. Eva tog en bid af æblet for at fjerne den sure smag fra den. Den vandt anden sæson af Robinson-ekspeditionen. Ja, den var lidt snæver. I modsætning til... Den kræver altid en kasse åbnet til ind i Netto. Det var... Ind i den er der et fossil af Svend Tveskægs pik. Den spurter gerne efter en kommode. Jamen, så lad os tage 60 sekunder til. Nirvanas ældste fisse er så gammel, at... Den kalder jo ikke kommode for skuffedarie. Kan du huske det i Bibelen, hvor Moses delte vandene? Det var ikke vand. Ved I, hvorfor sfinksen i Egypten mangler sin næse? Fordi den var ikke særlig godt sat fast. I øvrigt har Nirvana en ret gammel fisse. Nirvana går ikke til gynækologen, går til konservator. Tollenmanden blev kvalt i snoren fra en tampon i Nirvanas fisse. Eller som Nirvanas ældste fisse kaldte ham, Tollen-drengen. Hvis hun havde stukket et stykke kul op som teenager, ville hun have haft en diamant nu. Enhedslisten kæmper for, at Nirvanas ældste fisse kan komme i bad mindst 2 gange om ugen. Og den elsker rav, det gør den. Den giver rigtig dårlige julegaver. Og gemmer papiret fra sine egne julegaver. Da den var en barnefisse, var det altid hvid jul. Yes. Det med hvid jul sagde jeg kun for at få lov til at sige ordet barnefisse. Det er rigtig ulækkert.